Hvordan er det så at bo i Skovkvarteret i Ørestad Syd, helt ud til fældet? Det kan du få svar på her. Jeg har fået lov til at besøge Aske og Isabella, som lige er flyttet ind i Skovkvarteret. Hej. Halløjsa. Velkommen til. Jo, tak skal du have. Ja, altså, det er noget af en opgradering siden vores gamle lejlighed. Alt er bare så nyt og lækkert, og det fungerer bare. Det gode ved at flytte til et nyt kvarter, det er, at vi alle er nye, så vi sammen bygger et fællesskab op. Børnehaven og skolen ligger lige herovre, så børnene kan sætte på hjem fra skole, uden man skal tænke på trafik. Tak for is. Det var så lidt. Jeg håber, I kan lide den. Det er en særlig skovkvarteris med havtorn, som man kan plukke lige på fældet. Vi har nu aldrig plukket havtorn, men fælden er fantastisk. Og så går vi bare lige ud af døren, så er vi i naturen. Skovkvarteret er for dig, der gerne vil være tættere på naturen, uden at forlade byen. Få en forsmag på skovkvarteret.dk eller kom til Åbenhus hver torsdag og søndag.